Hej og velkommen igen hos Wicked Mantis. Husk at like og følg mig, så I kan blive del af Wicked Mantis crew. Så vender vi tilbage til Call of Duty. Og hvad jeg kan se, er vi nået til mission 4 i den britiske kampagne, hvor vi skal ud og køre igen. Så lad os gå i gang. Are you ready, mate? Take this panzer fast. Oh no. Okay. Are you ready, mate? Hold up. Sådan, det var sådan, det skulle være. Igen nu. What the? Are you ready, mate? Take this panzer fast. Damn, you don't know what to do. Oh my. Det er sværere end jeg egentlig har troet. For helvede, det er svært. Nej, sker der? Are you ready, mate? Take this panzer fast. Kom nu. Ej. Det er endnu sværere, end jeg egentlig havde regnet med. Ej. Det er svært. Kom nu.
far. Good. Oh my god. Hello. Yeah, yeah, I got. Where are they him? Oh my god. Hey. Mother. Fuck, det er svært det her. Oh my god, det er svært. Oh my god. Hvad skete der lige der? Jeg ved det. Men jeg skal lige... Jeg er forvirret. Ej. Vi skal ramme på ham. Oh,
Sådan. Svært. Jeg vil sige tusind tak, fordi I så den her video. Husk at like og følg mig, så I kan blive del af Wicked Mantis Crew, til vi ses igen. Hej hej.